Så god eftermiddag, god fredag, god weekend, god pins. Jeg har lavet en video igen på dansk, men det er jo super perfekt vejr. Tænk på at cykle afsted igen nu til Brugsen og Lidl. Lige købe ekstra kroner, lige til åbne nu her. Jeg vil oplade mit kamera. Nu er jeg gået ned og køber 150 kroner i Brugsen og Lidl. Den er gået ned og cykler ned og hæver 5.000 kroner, og står og går på værtshus. Så det er jo nu kun at cykle ned og hente. Der er noget mere cola, så en pose chips. Og så sådan en reservepose, ikke? Fordi så er der cola nok, så er der cola nok til pinsen og... Og det er det her varme vejr, det kommer til at fortsætte, og så det bliver jo rigtig varmt, også både om natten og min stue. Så jeg drikker hele tiden, og drikker meget der. Jeg skal proppe en med hele tiden, der skal være en masse cola, jeg skal bare drikke så meget, som jeg overhovedet kan. Der er sådan en pizza der til 25, jeg fik i Brugsen. Jeg har også sådan en til 50 kroner, 49 kroner koster den. Så man tænker mig lige at købe en ekstra pose slik. Der er så 24 kroner her. Køb en ekstra pose der, bare sådan en lille en. I posen, og så lige sådan der skulle være et eller andet super billigt. Jeg har spist både frikadeller, 25 lune frikadeller har jeg spist. 25 jeg har spist, der er sådan noget falafel, 8 kroner. Men hvis vi henter noget mere cola nu, så er der i hvert fald rigeligt cola til... Pinsen skal ikke gøre det, så... Nå, lige her med den her bukser, der var meget hvidvinkel, og jeg rang rundt i underbukser her. Jeg må godt se mig i underbukser, men jeg har ikke lyst til at fylde mig i underbukser. Jo, det så er på en strand, eller så. Og vent med at købe kebab og pizza til YouTube-kanalen er kommet på. Så sæt os ikke ned og spiser en pizza nu. Sæt 100 kroner. Skal også klippe negle igen. Skal klippe negle på min tær. Så hjem igen, og så er sådan set min dag, jeg er også sådan set færdig. Så kom igen med pinsen til tirsdag, og så er der ikke så lang tid til fredag, der kommer en YouTube-pind. Så kan vi spise en kebab på fredag. Så de har sådan en lækker pizza med kebab. Jeg skal jo ind og spise den, en sådan en pizza, der er også billigere. Jeg tager afsted igen, så lige forbi Brugsen og køb sådan en lille ekstra reservepose, ikke?
skal have chips, når jeg er begyndt. Nogle kone, dårlig idé, jeg har spist chips i går. Så det er nok ikke nogen gode idé. Så lad os være med det. Jeg ligger og hygge mig hele vejen. Pilsen er bare brækket. 10 liter cola der. Jeg køber ikke chips, der er simpelthen 30% fedt. Jeg må ikke købe det der chips.